Nu siger jeg det for sidste gang. Du bor her. Ved siden af ligger der en bank. I den bank sidder der en for Totalkredit. Hvad hvis jeg bor der? Så ligger der bare en anden lokal bank. Og i den sidder der også en fra Totalkredit. Hvad hvis jeg bor der? Der kan du da ikke bo, dit klokkefår. Hvorfor kan jeg ikke det? Totalkredit findes inde i de lokale banker, sparekasser og andelskasser. Derfor er Totalkredit lokalkredit.